Hej så sammen, det er Harmon her. Nu er det endelig blevet sommer, og nu er det blevet godt vejr, og det hele. Nu er det tid til at tage shortsene på t-shirtene frem, fordi at, nu tror jeg og håber, at det ikke bliver koldere end det her nu. Så det er optur. En anden ting var, at der er snart eksamen for nogle af os, og især for mig, fordi at, jeg er på mit andet år i HTX, så jeg skal lige stramme op og lave nogle lektier her. Og ja, jeg er snart færdig med dem, så jeg vil håbe, at jeg kan nå at blive færdig med dem til tiden. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal op i nu. Det kommer jeg nok måske til at lave en anden blog om hvad jeg skal op i, så I kan se den der. Og en anden ting, det var, at i dag var jeg i Herning til Forsvarsdag. Det er noget omkring, hvad man kan, om man er egnet til at komme i forsvaret eller ej, og hvad man kan blive i forsvaret. Der fik man sådan en gratis bus- og togbillet, som man lige kunne tage op gratis. Fedt nok for det. Ja, jeg var i Herning, som jeg sagde før, og så skulle jeg gennem nogle tests med en eller anden form for skrifttest og sådan en eller anden IQ-agtig test. Og man skal også gennem sådan nogle lægelige tests og sådan noget. Men jeg blev klaret begrænset egnet. Og så sådan noget med, at jeg kan kun komme nogen steder, og det er måske ikke sikkert, at jeg kan komme på et forsvar. Men nemlig, jeg tror heller ikke, at jeg vil komme i forsvaret, så ja, jeg dropper forsvaret, desværre. Ja, altså, en ting mere, det var, at jeg fandt en avisartikel her i Metro Express omkring japansk for begyndere. Og sådan manga festival i København. Omkring manga selvfølgelig, så jeg kan lige se den her. Men her, ja, det er manga festival der i København. Jeg synes bare, jeg lige skulle vide det, fordi det fandt jeg lige i avisartiklen. Det så lidt pudsigt ud. Så ja, det blev lavet af comics.dk, så I kan måske gå derind og se lidt mere omkring den festival der. Så det var det for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, I ser min blog, som jeg vil linke lige der på skærmen. Så bare gerne at sige peace.